Hvad er det egentlig, I har lavet der? Ja, vi har lavet en... det her, det er en kvist. Og så har vi... det skal forestille at være to tagflader, der kører ind her, ikke? Og så hvor den normalt bare ville gå ned i en skrotrand her, der har vi så lavet en... sat to... en grat og en kæn i en model, ikke? Der kører op her. Og så skal vi have en kvist, der sidder. Det er vores skrotrand, vil der sidde. Vi har fået en opgave med nogle klem mål på. Ja. Vi får sådan en opgave på udleveret, hvor der så står nogle mål på. Som vi har at kunne gå ud fra. Ja. Og så har vi to spånplader, som vi så sætter sammen. Og så har vi det plads til at tegne det på. Ja. Det er så det billede, jeg har her. Det er det, vi lige har forklaret. Det er det, vi lige har forklaret med, at det er den, der ligger der, ikke? Og så har jeg sat her, der har jeg mit normalsnit af mit plankekæl og mit normalsnit af kipremmen, eller hvad man kalder den. Der så ligger på en skruet facon, så man kan se, at her, der ligger vekslet. Det er der, der støder op til kipremmen, og herpå, der støder den så ned til her. Og så har jeg simpelthen bare taget vinklerne her og vinklen her. Så jeg har de nøjagtige vinkler, som jeg kan tjekke, når jeg tegner mit profil op. Hvad ser I mest frem til med konkurrencen i næste uge nede i Nykøbing? Det må jo være at vinde jo. På fredag. Ja.